Vi er i luften igen. Hammer og Silius på P2. Frederik Silius og Mathias Hammer er i studiet. Jeg har allerede skrevet og tegnet mit første svastika på mine noter her, så er jeg i gang. Jeg er simpelthen jeg kan ikke lade være, når jeg får sådan en, taler i telefon, eller sidder her, så kommer jeg til at sidde og tegne svastika. Ja, det kan vi jo godt lide. Står i et busstoppested eller et eller andet, ikke? Med en stor sprittus. Bum, så er der svastika der. Og lad os lige begynde med det. Hvorfor er det svastika? Jamen det ved jeg ikke. Det grafisk set holder den jo 100%. Ikke? Ja. Altså der har de virkelig haft en god... de har jo haft en god 20 ude og kigge på noget soltegn, ikke? Jo. Men hvorom alting er, det er ikke særlig dansk. Nej. Og så det holder jeg op med nu, at sidde og tegne svastika. Ja. Det er vi ligesom kommet videre hen. Fordi Frederik, vi breakede det jo allerede i slutningen af sidste udsendelse. Mm-hmm. I dag skal det handle om dansk musik. Og jeg tegner ikke i svastika, men du kan se, at jeg sidder med sådan nogle papirklips, og har allerede... Den skal vi forhåbentlig ikke høre. Nej, dem skal vi ikke høre, men jeg har sprættet dem op, og det er sådan et tik, jeg har. Det er også, fordi jeg er helt vildt nervøs. Vi skal snakke om dansk musik. Ja, fordi det er noget, du virkelig har gjort dig meget i. Du har lavet podcastserier og radioprogrammer om Carl Nielsens symfonier, og om Niels V. Gades liv. Og der har du virkelig været imponeret. Ja. Over dem. Over meget. De to. Du har sgu finde dit gladeste ansigt frem. Ja. Men jeg kunne godt tænke mig lige at kratte lidt i den der facade der, og se om du egentlig synes, at de danske komponister, som vi går og hylder og regner for vores nationalkomponister, ud over Carl Nielsen, om de virkelig har internationalt format. Det er det, vi skal snakke om i dag. Det skal vi nemlig snakke om i dag. Og jeg vil godt starte med at sige, som en minister, det ligger uden for mit ressortområde. Ja, men det... Men jeg forsøger at udtale mig om det alligevel. Ja, det er skide godt. Og til gengæld så har jeg på fornemmelsen, du har sådan en naturlig skepsis. Du afsluttede sidste program med at sige, dansk musik. Ja, men det er mere fordi, som det meste forskning, der foregår ude på KUA, så har jeg det udelukkende sådan, så at det bliver anekdotisk bevisførelse fra mit eget liv, og det er meget sjældent, jeg går ind og sætter Nielsen på anlægget. Det er det altså. Der er nogle gange, hvor jeg gør det, og det kommer vi også ind på. Men lad os starte med det danskeste af det danskeste. Ja, det er det. Vi går ind i danskhedsdebatten nu, det er du godt klar over. Ja, jeg er klar over, at det her det kommer til at føre noget med sig. Ja. Men lad os høre noget musik. Det er så ærkedansk. Vi skal høre Menuetten fra Elverhøj, som Kuhlau har skrevet.
Menuetten fra Elverhøj. Musik af Kuhlau her med DR Symfoniorkestret. Friedrich Kuhlau. Her i det danske musikprogram. Ja, den danske komponist Friedrich Kuhlau, som kom fra Tyskland og blev sådan en... på en måde en stifter af den danske romantiske sådan guldaldermusik. Ja, det er guldaldermusik, ikke? Jo. Ja, som du sagde under musikken her, altså det er skrevet i 1828, det samme år, som Schubert skrev Vinterrejse og Impromptyrene, og Kuhlau brugte mange gentagelsestegn, kan man høre, ikke? Altså, der er meget af det samme og det samme og det samme. Og det, han gentager jo, det er jo, altså hele den her menuet, den bygger jo på den melodi, som hedder La Folia, som er sådan en sydeuropæisk, altså det er jo spansk musik. Ja. Det er en spansk melodi. Men det er jo ret interessant, fordi både højrefløjen taler om nationalisme, og venstrefløjen taler om det, der hedder kulturel appropriation, altså det her med, at man ikke må tage noget fra kulturer, der ikke tilhører en, fordi at det er på en eller anden måde en eller anden, hvad skal vi sige, idémæssig udnyttelse af andre kulturer. Ikke? Men summa summarum er, at vi vil jo ikke have nogen kultur, hvis det ikke var. Altså nu siger du selv, det er en tysk komponist, der er kommet til Danmark. Han skriver en spansk tema, og det bliver vidt i øvrigt i en menuetdans, som er fra Østrig, ikke? Og det er nu i dag noget, vi kanoniserer som dansk musik, ikke? Så måske skulle vi bare slå en streg hen over det og sige, at vi må stjæle med arm og ben. For ellers så får vi intet ud af noget som helst. Kender du i øvrigt historien om, hvordan menuetten blev langsom? Nej. Det er en ret sjov historie. Det er fordi, hvis du hører menuetter tit i barokmusik, så er den hurtig. Ja. Det er jo en tredelt dans, ikke? Ja. Og den, historien går, jeg ved ikke, meget apropos sidste uges program, jeg aner ikke, om det er rigtigt, men historien går på, at Solkongen regerede jo i noget, der minder om 90 år. Ikke? Han blev indsat, da han var 5, og han døde først, da han var nærmest 90. Ikke? Og i løbet af hans liv bliver menuetten langsommere og langsommere, fordi han bliver ældre og ældre. Så der danner sig simpelthen en trend i det franske hof, at de bliver nødt til at sætte tempoet i menuetten ned, for at han kan følge med. Er det rigtigt? Fordi han er så gammel. Altså, det er, hvad jeg har hørt, men det giver meget god mening i forhold til, at menuetten har gået fra at være en ret hurtig tredeldans til at være den her sådan majestatiske, grandiøse, langsomme tredelte dans. Ikke? Og det rammer jo også spot on på det her med det danske musik. Altså, hvad er det, der gør, at noget er dansk, og hvad er det, der gør, at noget er hvor hurtigt en menuet går? Ja. Det er jo nogle tilfældigheder. Der er kommet en tysk komponist, der hed Kuhlau, som blev hyret af Nationalscenen, af Det Kongelige Teater, til at skrive musik til Elverhøj i anledningen af den senere kong Frederik den 7. bryllup i 1828. Og så bliver det her kanoniseret som, det her, det er ærkedansk. Elverhøj, det er vores national skuespil, eller hvad sådan noget. Ja, jeg har aldrig set det. Nej. Og hvis du bad mig om at give en synopsis omkring, hvad handlingen var, så ville jeg være der svarskyldig. Du ved ikke, hvad Elverhøj handler om? Det ved jeg simpelthen ikke. Jeg snakkede med skuespildirektør-chef på Det Kongelige Teater, Morten Kirkegaard, om, hvornår de egentlig sidst havde sat Elverhøj op. Fordi alle går og taler om, at det er det danskeste af det danske. Hvorfor bliver det så aldrig spillet på nationalscenen? Han mente, at det var i Dyrehaven i 1996, kulturår 96. Ja. Det er altså 22 år siden. Ikke? Ja. Nå, men hvorom alting er, siden sidst har jeg jo lagt mærke til, at du er blevet medlem af det højskole-sangbogsudvalget. Ja, det er et godt ord, ikke? Ja, det er meget langt det er jo ikke ord. siden sidst, jeg er blevet medlem af det. Men, men jeg har opdaget det. Ja. Og now you're gonna hear about it. Ja, men fordi jeg mener jo, hvis man alt det her med, hvad der er sådan af den klassiske orkestermusik, vi kan blive enige om, at dansk, det er noget, man på en eller anden måde bilder sig ind. Ja. Det er og det kan jo være fint nok. Måske det kan vi også lige vende tilbage til, for der er også noget dansk. Ja, der er også nogle steder, hvor jeg synes, det er. Ja. Men højskolesangene, sangskatten, det kan vi blive enige om, at dansk, ikke? Det synes jeg nemlig også, vi kan. Og det er helt rigtigt, jeg sidder i det udvalg, der skal vælge sangene til den kommende udgave af Højskolesangbogen. Og jeg synes, at den danske musik i høj grad knytter sig op til det danske sprog. Man siger jo altid, altså det er jo et lille sprogområde, og vi er jo sådan en lille kultur på det globale marked. Og hvis ikke vi her i Danmark værner om det særligt danske, hvis vi ikke synger på dansk, hvis vi ikke dyrker den danske musik, for det er jo rigtigt nok, altså Schubert er sgu en bedre komponist end Kuhlau, ikke? Jo. Men hvis ikke vi gør det, så er der ingen andre, der gør det. Nej. Og så dør den. Så vi er konservatorerne. Ja, på en måde. Og det kan man jo mene om, hvad man vil, men det synes jeg også, der er noget smukt ved.
Skal vi synge en dansk sang? Ja, det synes jeg nemlig, vi skal, fordi og det stammer jo også helt tilbage fra den her tid. Altså, det er jo også sådan en 200 år gammel sangskat, vi har, og som i den grad lever endnu, og der bliver skrevet massevis af nye danske sange, som kan noget, og som skriver sig ind i en sindssygt flot tradition, synes jeg. Jeg kan godt forstå, at du er blevet udvalgt. Jamen, jeg er skide stolt af det. Ja, det er du, og du er god til det. Var du sød. Det er godt, men jeg sidder jo ikke i en eller anden fond, der kan give dig nogle penge. Så lad os nu bare høre... så gider vi ikke snakke mere om det. Jo, det gør vi. Vi skal have noget musik. Men så lad os høre en dansk sang, som passer godt til årstiden, og som bare er topgod. Den kommer her. Septembers himmel er så blå, den stiger lys og hvide. Højt vi hører lærkens ord, som før vil forstige. Hænger med roen på, med grønne lyset glimer, men storken længst af landet få, med sol på sine vinger. Det er en søndag stille ro imellem træer og tage. Vi lugter glæde ved at tro, som var det sommerdage. Kålen rusker i sit græs med saften om sin mule, mens strømmen kører hjemmelæs, der lyser solskinsskole. Er stuppen mørk i stille blåt, så ruller buller gylde, og så hører slår en blå, og på sol står lille. Og vi er vinder spørget på, når der står skiver hæve, så vi er årets sidste flå, oktober står for gave. De røde æbler løsner let fra træets trætte kviste, snart står krogens blade let, og hvert et liv må briste. Hvorfor solen på sin flugt er sort af livets rimer, og årets sidste røde frugt, den tomt og mildt os minder. At fyre som et forspil for sommerblomst at blive, at visne for at dø, kan ikke frugt du give. Hvis uendelens vilde magt, der livet selv du lærte, der står med faldet rosendragt, dit røde lyden Velkommen til Danmarks Radios vokalensemble. Synger Septembers himmel er så blå, under ledelse af Bo Holten, og det er vist også ham, der har arrangeret det. Jeg savner Philip Faber, når vi hører sådan noget. Ja, han vil elske det. Ja, det tror jeg også. Men altså, hvis det bare lød sådan her hver gang, så er det jo fint at synge den sang. Ja, det er sindssygt godt. Det er Otto Mortensen, der har skrevet den. Det er Alex Garff, der har skrevet teksten. Det er sindssygt god tekst, ikke? Jo, og så er det en digter, der hedder Alex Garff. Ja, som jeg ikke kender. Nej, og jeg ved dårligt, hvad han har lavet mere. Udover, jeg ved, det er også ham, der har skrevet tekst til Heksemutter lod en tusse. Nå, okay, jamen så har han jo sådan lidt pedigree der. Nej, prøv at høre. Vi skal tale lidt om, at man kan høre det her, at musik er dansk, og det er ligesom den ene del af diskussionen. Er der en særlig dansk tone? Den anden del af diskussionen er det berettiget, at de bliver så kanoniseret og ikoniseret, de her danske komponister, ikke? Du sidder jo i højskolesangbogsudvalget. Du skal, det er måske noget af det mest, det er en hjørnesten sådan i dansk musik, ikke? Altså, hvad står der i højskolesangbogen, ikke? Yes. Der skal I jo vælge, der er vel nogen, der er selvskrevet, den her, den kommer til at blive der, tror jeg, ikke? Men du skal jo også vælge nye sange. Yes. Hvad er parametrene? Altså, er der en danskhedsvinkel i de parametre? Jeg ved ikke, hvor meget du må sige om det. Jo, det tror jeg da gerne. Nu gør jeg det i hvert fald. Ja. Altså, det er der jo.
Men der er jo også hvad skal man sige... Så I kigger først på, er det her dansk? Har det tilknyttet til højskolen? Skal det også have det? Nej, altså det er jo en højskolesangbog, men nej, det er jo også folkets sangbog, så det skal det ikke udelukkende, eller nødvendigvis. Det kan også være en sang, der ikke har nogen tilknytning til højskolesangbog. Vi skal jo favne vildt bredt. Altså en højskolesangbog i dag skal jo repræsentere det Danmark, vi er i dag. Mm. Og det vil sige, der skal også en masse udenlandske sange i, fordi vi er også et internationalt land. Så der kommer også engelske sange, vi skal jo hele tiden balancere mellem det kulturbevarende og det samtidsafspejlende. Ja. Men er du af den overbevisning, at der er en dansk lyd? Altså, fordi et er jo, at man kan høre det dansk sprog. Der afslører det jo sig selv, ikke? Ja. Som værende noget afgrænset geografisk dansk. Ja. Men er der en decideret lyd af Danmark? Jeg synes, der er en decideret lyd af Danmark, som ikke lever ret meget mere. Men som jeg synes er vigtigere at have i en højskolesangbog. Det vil sige, det er alle de gode gamle. De skal blive ved, fordi der er noget særligt. Men det er sange igen, du taler om? Ja. Og de har en dansk lyd, synes du? Du synes, at September simpelthen er så blå, har en dansk lyd? Ja. Den er jo... Men hvad kom først, hønen eller ægget, ikke? Ja, jo, men jeg synes, hvis vi går længere tid tilbage, jeg synes, på Sjølunds Fagresletter, synes jeg har en dansk lyd. Skal vi så høre... Så skal vi jo høre den. Ja, det er vi nødt til. Jeg var i gang med at komme over i noget, Karen Nielsen. Ja, det er fair nok. Jeg vil gerne høre det. Okay. Som du siger. Og vi venter på Søren. Er du derude? Det er vi kalder ud teknikken. På Sjølunds Fagresletter. Skal vi høre den fra Gades første symfoni, ikke? Er melodien ikke også der? Jeg vil gerne høre den uden tekst. Ja, okay. Ved du hvad, Søren, så find lige Niels V. Gades symfoni nummer 1. Vi skal høre første sats derfra. Så imens så kan jeg jo lige fortælle, at han... det er en sang af Niels V. Gade med tekst af B.S. Ingemann, som det var Gades første egentlige komposition, som vi hører i dag. Det var bare den her sang, som er fra 1838. Og så efterfølgende bruger han melodien uden tekst i sin første symfoni. Så den er altså begyndt som en sang. Men hvad er det, du synes, der lyder dansk? Ja, særligt dansk. Jeg synes, den har... For det første står den i 6/8. Og det er særligt dansk? Ja. Nej, det kan man ikke sige. Jeg se på den. Jeg tror ikke skid på dig. Ja, okay. Der er noget i mine ører. Det er skidesvært det her, fordi det er en kombination af noget, man måske kan høre, men det er jo også noget med, at det er noget, som jeg har læst. Det er noget, jeg har fået fortalt. Ja. At der er sådan en folkemusikalske vuggende 6/8 ting. Så står den i mol. Den bliver hele tiden harmoniseret med sådan nogle hornkvinter, som giver sådan en nordisk åben lyd. Der ligger hele tiden noget og rumler nede i bassen, som har sådan et tåget, sådan lidt forrevet. Der er sådan lidt højslette over hele stemningen. Der er ikke den der sådan varme og umiddelbare, let tilgængelige melodi, som der er hos Mozart eller Schubert, for den sags skyld. Der er noget lidt vildt ved det, som jeg faktisk synes, hvis vi går op i sådan mere gængse komponister, som vi finder hos Sibelius også. Mm-hmm. Lad os lige høre de første par minutter af Gades symfoni nummer 1. Nu har du den, har du ikke sådan? Jo, han nikker.
Se, det er begyndelsen på Gades første symfoni. Jeg synes, det er sindssygt god musik. Men du synes, det er sindssygt dansk? Ja. Altså, hvis jeg sad i den klassiske musikquiz der, og jeg ikke kendte... Det er jo en utopisk... Det er en utopisk tanke. Ja. Så vil jeg måske skyde på, det var Mendelssohn. Altså, forstår du, hvad jeg mener? Ja, kan man høre... det forstår jeg godt. Hvis du for eksempel tager amerikansk musik... Ja. Det kan man høre amerikansk. Hvis du sætter Gershwin, American in Paris, eller Rhapsody in Blue. Ja, fordi det er der jazzen er i, ikke? Ja. Jeg synes til en vid udstrækning også, at man kan høre Copland af amerikaner, for eksempel. De her åbne, altså melodier med åbne kvinter og store intervaller osv., er en særlig amerikansk lyd. Men er den danske lyd bare en lidt dårlig tysk lyd? Altså, det er fandme et godt spørgsmål. For det første, sammenligning med Mendelssohn, ikke? Jeg tror, at Mendelssohn er sindssygt inspireret af netop det her. Altså, når han skriver sin skotske symfoni, for eksempel, så tror jeg virkelig, han er inspireret af Gade og af den danske lyd. Så jeg tror, at Mendelssohn gerne vil lyde dansk i noget af sin musik. Derudover, så synes jeg, at det er ret... Jeg tror, hvis du spiller det her for en tysker eller en østriger i dag, så tror jeg faktisk, de vil sige, at der er noget nordisk over det her. Der er i ordets mest positive betydning, der er noget lidt klodset eller lidt gumpetungt over det. Det der gør Gade så svært, fordi på den ene side er han sindssygt elegant, og sådan, han er næsten anonym sådan i sin musikalske elegance. Ikke? Men i de her ungdomsværker, der er den her sådan nordiske klippe følelse i det. Det er en lille smule klodset. Det er ikke meget elegant musik. Det er også derfor, det ikke er Mendelssohn. For det er lidt for klodset, synes jeg. Ja, okay. Og så synes jeg, altså, de der virvlende pauker, den her åbne mållyd, vækker associationer hos mig til noget dansk. Men det gjorde det ikke for, hvis du havde spurgt mig for 10 år siden. Det gør det også, fordi jeg har siddet med snotten nede i det her. Og det er det, jeg mener med hønnen og ægget. Ja, ikke? Altså, hvad er det? Det er den selvopfyldende profeti, at man sidder og siger, det her, altså lyden af Danmark. Jeg har det jo sådan, altså den store nationalkomponist, det er og bliver Carl Nielsen i det her land. Ikke? Både man har skrevet sanger, han har skrevet symfonier, og han har skrevet instrumentalkoncerter. Og jeg føler at det Carl Nielsen gør i sin musik, særligt i sin symfoniske musik og sine instrumentalkoncerter, det er ikke så meget, at han har en dansk lyd, men det er hans afspejling af sådan den danske folkesjæl, som jeg synes egentlig, han rammer hovedet på sømmet. Særdeleshed i sine instrumentalkoncerter. Jeg har 2 steder. Jeg vil gerne spille dem. Ja, du får lov. Må jeg det? Gud, jeg vil sige så meget, men du får lov. Nej, men du kan sige det senere. Du må gerne sige det videre. Der er har vi både klarinetkoncerten og violinkoncerten? Vi har violinkoncerten, og så finder vi dig. Så finder vi klarinetkoncerten. Der er begyndelsen af violinkoncerten. Der er et sted, hvor det er faktisk første gang, at orkestret ligesom kommer ind og tager melodien. Der er en ro over det tema, en simpelhed, som er meget dansk. Det er at sidde med benene op og en bajer i hånden og kigge ud over en kornmark. Ej, det ja, det vil være dejligt. Men der er noget, og så er der en enorm omskiftelighed, ligesom jeg også synes, der er i det danske sind. Ikke? Vi dvæler ikke ved det samme i særlig lang tid. Nej. Altså, puff, så er det væk. Det er en flygtig følelse af lykke, og så går vi tilbage og har en dejlig, stor, ironisk distance til livet. Ja. Men vi har lige det der 10 sekunder, 15 sekunder, bum, og så pludselig er det væk. Jeg vil lige høre det med Kim Sjögren, det her, tror jeg. Ikke?
og så er det væk med et fagotbot. Ikke? Så det starter i en ekstrem, eksalteret, brokkende tone, og så er det lige, får pulsen lige ned, ikke? Jo. Og så er det væk. Og jeg synes, han gør det samme i sin klarinetkoncert, for eksempel. Og den har du fundet den, Søren? Vi leder. Nå, det er godt. Ja. Men han gør det samme, det er det her med, jeg synes, at de instrumenter virkelig afspejler ikke så meget lyden af Danmark, men opførslen af Danmark. Ja, eller af danskerne. Af danskerne, ja. Det er måske et bedre. Det er måske et bedre. Det her, det går helt lidt op i hat og briller, ikke? Vi brokker. Jeg synes, der har aldrig været en revolution i det her land, vil jeg bare lige sige. Nej, jeg synes, det er super sjovt. Jeg har faktisk aldrig tænkt over før, at hvor 1800-tallet, de romantiske danske komponister har... Ja, for her skal vi jo lige sige, vi er jo oppe i 1900-tallet, ikke? Hvornår er violinkoncert fra 1910? 10, 12, 13, 14... Ja, fordi jeg synes, Carl Nielsen er et sådan lidt problematisk eksempel på noget særligt dansk. Han er jo vores store nationalkomponist. Og det er han, og vi elsker, om han har skrevet de her sange, som jo i den grad er danske, og som har bygget hele vores sangskat op. Men Carl Nielsen er også den komponist, der netop fjerner sig fra gades lyd, og fra hele sådan den der guldalder... altså, som jeg altså oplever som noget særligt dansk eller nordisk. Carl Nielsen, han lyder sgu bare som sig selv. Men til gengæld, så er hans personlighed og den måde, måske netop han sætter den danske folkesjæl mere end den danske folkelyd i musik. Jo, men jeg tror, altså, i min bedste overbevisning, så vil jeg sige, at, og det kan man jo selvfølgelig diskutere, men altså, hvis du tager den danske guldalder, så er den jo kraftigt inspireret af Tyskland og den tyske musik. Og så, det var ret i, at Carl Nielsen kommer ind og gør det på en særlig, også en klodset måde, kan vi vist godt sige. Han er jo topklodset komponist. Han er topklodset komponist, ikke? Og laver nogle underlige... Ja, han laver nogle meget underlige ting. Men han har måske skabt en lyd og gjort sig selv til det danske. Altså, du kan altid høre det, Carl Nielsen, og man ved, det er dansk. Det er ikke Sibelius. Det lyder ikke ligesom Sibelius. Nej. Det lyder ikke ligesom noget tysk. Det lyder ikke ligesom noget russisk. Nej. Altså, det lyder ikke ligesom noget norsk. Men det store spørgsmål er jo, om Carl Nielsen, om det lyder særligt dansk, eller det bare lyder særligt Carl Nielsensk. Det mener jeg helt klart, at det lyder særligt Carl Nielsensk, men han har gjort det til sit danske. Ja. Og det synes jeg, han har gjort ved, og nu har vi fundet klarinetkoncerten. Og hvad det hedder, ved at afspejle danskeren på så utrolig præcis og en komisk måde. Og noget af det, jeg synes, der er vildt sjovt med Carl Nielsen, og som jeg også forsøgte at folde ud af min podcast-serie om hans symfonier, at han afspejler jo sig selv. Altså, Carl Nielsen hans musik er vores nationalmusik, men Carl Nielsen er jo også sådan et, på det personlige plan, et national ikon. Altså, han er jo simpelthen, han er nærmest sådan en Ove Sprogøe-agtig karakter, ikke? Ja. Han er så elskelig. Han kommer der med sit stridthår og sin fynske accent og skriver en dejlig sang og sanser lidt ud i kornmarken og sådan noget. Og så samtidig, så er han jo bare det er dybt formørket sind, der er dybt alkoholiseret og systematisk utro og er på selvmordets rand og forsvinder fra jordens overflade i månedsvis af gang. Ja. Altså det der billede, vi har af Carl Nielsen, ham der er på 100-grundsedlen, ikke? Ja. Det passer jo bare overhovedet ikke. Han har været et helt anderledes kompleks menneske. Og det kan jeg ret godt lide, at man kan høre i hans musik. Ja. Men det synes jeg nemlig også, man kan. Og især, nu er jeg jo klarinetist, bare en gang i hvert fald. Men jeg har øvet utrolig meget på det, vi skal høre lige om lidt. Og jeg har hørt den i mange, mange forskellige... Klarinet er jo ikke særlig... Altså, vi har jo vælter os ikke i koncerter, vel? Vi har nogle gode numre, det er ikke forfærdeligt mange. Så Carl Nielsens klarinetkoncert bliver spillet verden over af klarinetister. Yes. I modsætning til violinkoncerten. I modsætning til violinkoncerten, som jo ikke bliver... Altså, den er ikke standardrepertoire for de store solister. Men klarinetkoncerten, den skal alle kunne spille. Og den bliver spillet faktisk tit. Men jeg har aldrig hørt nogen andre end Niels Thomsen, som vi skal høre den med nu, som sad her i... han nåede vist aldrig med ud i det her hus. Det kan jeg faktisk ikke huske, om han gjorde. Men han var soloklarinetist i Radiosymfoniorkester i mange, mange år. Og Martin Frøst, han kan spille den uden fejl. Når du hører den til Carl Nielsens klarinetkonkurrence, de kan spille den uden fejl, og det er så pænt, og det er så fint. Niels Thomsen, han tværer igennem den her klarinetkoncert, og han spiller 1000 fejl, men han spiller den helt rigtigt, for han fanger den der folkesjæl, det der hysteri, der aldrig bliver til en skid.
Jamen, altså, det er jeg enig med dig i, og det er tæskegodt i al sin klodsethed og grimhed, det her, ikke? Altså, Carl Nielsens Klarinetkoncert, det er sgu ikke et særligt behageligt værk at nej, lytte til. Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Det er det virkelig ikke. Det er heller ikke særligt behageligt værk at øve på, vil jeg så lige sige. Han gik ikke særlig meget op i, om ting lå godt på instrumentet. Og jeg synes, det er en rigtig sjov betragtning, det her med, at det er den danske folkesjæl, der kommer til udtryk i Carl Nielsens musik. Den køber jeg. Men du sagde... Ja. 1-0 til dig, der er 20 minutter til, at der kommer radioavis. Ja, hvad skal vi så? Ja, du har vundet. Nej, så vil jeg gerne lige anholde det, du sagde inden om, at 1800-tallets danske musik er tysk inspireret. Mm-hmm. Fordi det er jo rigtigt nok, og nu begyndte vi med Elverhøj og Kuhlau-musikken der. Og den er jo i høj grad tysk inspireret. Men jeg tror altså, nu jeg vender tilbage til Gade igen, og nu vender jeg så til Gades svigerfar, der hedder I.P. Hartmann, som levede op igennem hele 1800-tallet, og har skrevet sindssygt meget musik, og har skrevet en opera sammen med H.C. Andersen, Liden Kirsten, og har gjort rigtig meget. Og jeg tror altså netop i guldalderens udspring, og jeg ved sgu ikke rigtigt, det kan vi jo tale lidt om, hvor meget vi skal holde fast i den der guldalder, hvor meget, altså, hvad fylder guldalderen egentlig for os i dag? Og nu har vi været inde på, kan vi overhovedet høre, at den danske guldalder er særligt dansk i dag? Vi kan læse det. Grundtvig er jo særligt dansk. H.C. Andersen er måske også særligt dansk. Men hvad med musikken? Men jeg tror, at hvis man spørger en udlænding, vi kan lige prøve at ringe til en eller anden fra Tyrkiet eller Italien eller et eller andet, og sætte noget på. Jeg tror, de vil opleve det som nordisk dansk musik. Og jeg tror, at det kan godt være, at vi bare, du mener, at vi selv har stiget, vi kan ikke se skoven for bare træer. Nej, lige præcis. Det er det, jeg mener. Og nu har jeg lige fundet et ikonisk guldalderværk frem, som er af Hartmann, og som er fra 1832, og som jo er så passé, altså det er jo næsten kitsch, ikke? Det er Guldhornene, som er med det... Altså som, med tekster af Adam Oehlenschläger. Med tekster af Adam Oehlenschläger, og Paul Reumer, der læser det op, og hele Danmark blomstrer, og vi skal tilbage til netop til savnet om elverfolket og den nordiske mytologi, og ude i vores muld, der finder vi de her... guldet fra gamle Man kan ikke finde noget i de gamle bøger. Man skal ud og være markens folk for at opleve jeg synes, og selvfølgelig er vi tilbage ved sproget igen, fordi det er dansk sprog, det her. Men der er et eller andet i den her aura, både i tekster og musik og forlæg og tankegang, som i mine ører er helt vildt dansk. Og som, jeg ved, altså hvornår er Guldhornene sidst blevet opført af noget som helst orkester. Det er jo, altså tiden er løbet fra Guldhornene. Ja. Jeg bliver alligevel varm. Gør du det? Ja, får du sådan lidt, du får kuldegysninger og nationale tårer? Ja, det gør jeg. Jeg får lidt en klaphat på, når jeg hører det her. Nå. Så, jeg vil glæde mig til at opleve det. Altså, vi skal ikke høre ret meget af det, fordi det er lidt skrækkeligt. Vi skal bare lige høre de ikoniske åbningssætninger. De hiver og søger i gamle bøger, i oplugte høje med spejdende øje. Hvor svær og skjolde bag muldende volde, på rune stene blandt smuldnede bene. Oldtids bedrifter anede trylle, men i mulden de sig hylde de gamle skrifter. Blikket stirrer, sig tanken forvirrer, i toget de famle. I gamle, hensvundne dage, da det strålte i Norden, da himlen var på jorden, givet glimt tilbage. Det kan jeg godt følge. De her søger i gamle bøger. Det var godt skrevet, det der musik. Altså, det var god backing. Ja, det synes jeg også. Ja. Det er jo sådan en genre, der er fuldstændig død, ikke? Jo. Bliver der overhovedet skrevet et værk for recitation, altså, og orkester længere? Nej, jeg har ikke lige gået og lagt mærke til dem, vil jeg sige. Jeg har ikke set dem på koncertplanen. Nej. Nå, men jeg synes, der er noget her, som er dansk. Men hver eneste gang, du siger det, så er det noget med tale. Nej. Jo, det er der. Du bliver ved med at sige, at i guldalderen, der var den danske lyd, og så er der en, der taler dansk. Ja. Det er et cheat sheet. Ja, altså vi hørte jo også Gades symfoni nummer 1. Vi kunne også høre hans Ossian Ouverture, som også har det der.
Okay, jeg vil gerne. Jeg er stadig... du kan stadig nå at overbevise mig. Du skal skynde dig lidt. Ja, jeg ved godt, jeg har travlt. Nå, okay, men så lad os... Lad os høre et lidt længere stykke. Så lad os høre... Kan vi høre det hele? Er jeg også innovatøren? Hvor lang er den? Den var et kvarter. Det kan vi ikke. Nå. Vi kan slutte den her time af om 10 minutters tid med at høre et langt uddrag af den. Det vil jeg rigtig gerne. Ja, det gør vi. Lad os dvæle ved det. Ja, men så skal vi tale om Rude Langgaard. Yes. Så lad os gøre det. Okay, men så lad os spole tiden lidt frem, fordi nu havde vi så fat i Carl Nielsen. Mhm. Og så kunne jeg godt tænke mig at nævne en Rude Langgaard, Ja. som jo er samtidig med Carl Nielsen. Han lever 20 år længere, eller godt og vel 20 år længere, ikke? Og som jo holder fast i den danske romantik, og som synes, det romantiske er det gode, og det her særligt danske. Og det kører jo ikke for ham, fordi tiden er løbet fra ham, og Carl Nielsen får dansk musik et andet sted hen. Ja. Altså, jeg tror ikke, der er nogen, der hader Carl Nielsens klarinetkoncert mere end Rude Langgaard. Han kan ikke holde noget. have det. Han holder fast i sådan et... Synes du, Rude Langgaard er særligt dansk? Jeg synes, der er noget, han strygemusik, som har afarter af noget dansk tone, men jeg har ikke dyrket det nok til at kunne give en eller anden doktorafhandling om, hvorvidt det er særligt dansk. Men så lad os lige høre lidt af Rude Langgaards strygekvartet nummer 6, som er sådan et ungdomsværk, hvor han mindes sit livs store kærlighed. Den her kvinde, han forelsker sig i som ung, og som han aldrig får, og som bliver sådan et traume, han har hele livet, og han hele tiden vender tilbage til. Men her er i hvert fald sådan de øvrigt på en sommerferie i Sverige, så der er sådan en nordisk, dansk, svensk melankoli og længsel. Vi skal bare lige høre lidt af den, og så se lige, om du synes, det er særligt dansk. Mm.
Ja, det er meget smuk musik. Jeg kender det ikke. Det er Men det er en fantastisk smuk åbning. Det er sindssygt smukt. Og altså, jeg er sgu sådan lidt betaget af den der karakteristik af Carl Nielsens musik som sådan den danske folkesjæl. Fordi Carl Nielsen og Rued Langgaard... Kommer der et modangreb? Nej, det gør der ikke. Nej, det gør der. Der kommer en kærlig omfavnelse her, Frederik Silves. Okay, det er godt. Carl Nielsens... eller Rued Langgaards musik har måske lidt det samme. Altså, de står jo helt vildt meget i kontrast til hinanden, Carl Nielsen og Rued Langgaard. Altså, Rued Langgaard holder ved den sådan romantiske, det romantiske tonesprog, kan man sige. Og han hader... den danske Richard Strauss. Ja, lige præcis. Lige nøjagtigt. Og han hader Carl Nielsen, og det vender vi tilbage til lige om lidt. Men han har jo også det her helt vildt omskiftelige, uterrenlige i sin musik. Det her, det er super lyrisk og smukt og romantisk. Nå jo, men det går jo meget hurtigt fra den ene ekstrem til den anden, kan man sige. Ja. Altså, han følger jo ingen formskemaer, og det er jo også sådan lidt manisk musik på en måde. Ikke? Så er det smukt, og nu skal det være noget andet. Ja. Så måske er de alligevel mere beslægtet. Det er meget beslægtet, synes jeg faktisk, ja. I øvrigt, den her strykker til, den er altså skrevet i mindet om sådan en ungdomsforelskelse, han havde. Den eneste gang Rued Langgaard var forelsket. Han var 20 år gammel og var på sommerferie med sin mor og far, og møder hende her pigen, og de går ture. Hun er også dansker, de mødes i Sverige, og så ses de i løbet af det næste år eller 2. Men altså, så sker der et eller andet, og kærligheden er umulig, og så møder hun en anden og skal giftes med en anden, og Rued Langgaard har ikke nogen at blive gift med, men så får de en ung pige i huset, som han bliver tvunget til at blive gift med, som han lever med i 25 år, og deres ægteskab er aldrig fuldbyrdet, som man siger. De kender ikke hinanden i en bibelsk forstand. Nej, det kan man sige i 25 år, fordi han skriver musik til hende her Dora, som han tænker tilbage på. Hun er the one that got away. Ja, det er de farligste, dem skal man virkelig passe på med. Ja, for fanden, mand. Det er synd for ham. Ja. Men han hader Carl Nielsen. Rued Langgaard hader jo Carl Nielsen, fordi han synes, Carl Nielsens musik er noget møg. Ja. Han kan ikke lide, at Carl Nielsen vender sig fra 1800-tallets æstetik. Han kan ikke lide, at Carl Nielsen ikke er romantiker. Nej. Og så kan han ikke lide, at Carl Nielsen fylder det hele i Danmark. Altså, Rued Langgaard, han er jo simpelthen dansk musik. Han spiller anden violin. Ja, det gjorde Carl Nielsen jo også. Ja, det gjorde Carl Nielsen faktisk i det kongelige kapel, ikke? Men i en overført betydning spiller Rued Langgaard. Ja, det må man i den grad sige. Altså, der er jo ikke nogen, der gider at høre hans musik. Der er ikke nogen, der anerkender ham. Der er ikke nogen, der forstår ham. Og jo længere tid han lever, jo mere besværligt bliver det. Han kan ikke få nogen stilling. Til sidst kan han ikke tjene nogen penge. Og de sidste 13 år af sit liv ender han så med at blive organist i Ribe. Og det er bare sindssygt langt væk fra alting, når man tror, man skal stå og dirigere det kongelige kapel, ikke? Jo. Så det er ret trist, og det bliver ved hele livet, og han har masser af henvisninger til Carl Nielsen i sin musik, hvor han vender Carl Nielsens musik på vrangen, og hvor han sådan... Men han gør nar. Ja, hvor han simpelthen gør nar. Men han har skrevet et stort værk, som jeg synes er ikonisk. Det lyder af helvede til. Men det er altså... Det er for kor, og jeg tror også, der er et stort orgel med, og det er et gigantisk værk sådan i sin volumen. Og det hedder simpelthen Carl Nielsen, vores store komponist. Og det er ikke sagt i nogen som helst form for hyldende tone. Nej, det er et spottende tone. Sarkastisk. Ja. Der er en tekstlinje i den, og det er Carl Nielsen, vores store komponist. Så larmer det helt vildt meget, og så synger man Carl Nielsen, vores store komponist. Så til allersidst i noden, så er der et gentagelsestegn, og så står der nedenunder, skal gentages i al evighed. Og jeg synes, det er da morsomt. Nu bliver jeg mere og mere hooked på Rued Langgaard. Jamen, så lad os høre. Den er god. Den kommer her.
Carl Nielsen, vores store komponist. Godt. Det er virkelig godt. Det er måske... Det har jeg aldrig hørt om. Har du ikke det? Aldrig nogensinde. Hvornår er det skrevet? Er det skrevet, mens Carl Nielsen stadig Nej, lever? det er skrevet efter, han er død. Det er lidt... Jeg tror Rode Langgaard, han havde jo håbet, at så når Carl Nielsen var død, så ville hans musik også sådan... dø lidt ud. Ja, og det skete jo bare ikke. Og så er det bitterste stykke musik, jeg nogensinde har hørt. Det skal gentages i al evighed. Er det ikke genialt? Jo. Det var her, indspillingen var det 10 minutter sammenlagt eller sådan noget. Og det er bare den samme... Altså, det er de samme, der er 16 takter eller sådan et eller andet. Og så... Og ingenting passer, ikke? Gang, Carl Nielsen, hvor store komponister. Det er simpelthen så klodset. Og det er jo bare en parodi på Carl Nielsens tonesprog. Sådan. Ja. Jamen, det kan jeg virkelig godt lide. Hvornår er det blevet opført nogensinde? Det ved jeg sgu ikke. Men det er blevet indspillet tydeligvis. Ja, det er blevet indspillet, og det er med... ham der Gennady Rostetsjvenskij, sådan en dirigent, der har været rigtig meget her i radioen, som døde for kort tid siden. Simpelthen. Ja. Ja, altså det har jo nok været i forbindelse med Rode Langgaard. Ja, selvfølgelig. Nej, men det kan jeg virkelig godt lide. Jeg tror, Rode Langgaard er rykket op i min agtelse. Jamen, det er godt. Så skal vi dyrke ham noget mere en anden gang. Men nu skal vi til at runde af, Frederik. Ja. Og vi sagde jo, at vi skulle slutte den her time af med at spille Ossian-ouverturen. Det når vi ikke. Det når vi simpelthen ikke. Men til gengæld så er der jo heldigvis en time på den anden side af radioavisen. Og der kommer en ung dansk violinist, som har spillet en del Carl Nielsen, har lavet en CD kun med Carl Nielsens musik. Han hedder Niklas Valentin, og jeg kunne godt tænke mig at tale med ham om det her, når man står og spiller. Vi skal jo også tale med dig om det. Du har jo lavet alle de her radioprogrammer. Jeg har også stået i radio nogle gange og forherledet nogen, som jeg måske synes ikke var helt så gode, som jeg synes. Men det her med, at der måske mangler et par møtrikker i værktøjskassen, når det kommer til den danske musik. Yes. At vi er lidt måske en... Der er nogle niveauer op til de rigtig gode, hvor er de helt store i dansk musik. Og er det noget, man er bevidst om, og er det noget, man bare ser gennem fingrene med? Og måske skal vi tale, altså fordi der er jo også noget med, en ting er, at man kan høre det i dansk. Måske skal vi også bare tale om de danske komponister måske bare ikke er lige så begavet. Så det kan også være det. Det synes jeg. Alt det og meget mere. Nu er der først en radioavis. Vi høres ved. Dansk Boldspilunion og Spillerforeningen er blevet enige om en ny aftale om vilkårene for at spille på herrelandsholdet. Dermed slutter en langvarig konflikt mellem parterne, som kulminerede i begyndelsen af september, da DBU valgte at udtage spillere fra lavere rangerende fodboldrækker til testkampen mod Slovakiet. Den nye aftale løber over 6 år, oplyste DBU's formand Jesper Møller på et pressemøde for lidt siden. Det har været et tæt og intenst forhandlingsforløb. Vi har haft et helt usædvanligt godt og konstruktivt og tæt, kan man sige, forhandlingsforløb med især William Kvist, men selvfølgelig også suppleret af Simon Kjær, som er landsholdsanfører. Så det er en god dag for os alle sammen, og ikke mindst for dansk fodbold som helhed. Vi har mere om indholdet af aftalen i aftens radioaviser. Den store politiaktion i går, som skabte trafikkaos, blev udløst af, at politiet mente, at et angreb mod enkeltpersoner kunne være i gang. Det fortalte chefpolitiinspektør Jørgen Bergenskov ved en pressebriefing i eftermiddag. PET har i længere tid efterforsket en sag om specifikke trusler mod enkeltpersoner, og en ny udvikling i går med nogle personer i en sort Volvo, der stak af fra politiet, gjorde, at man mente, at truslerne var tæt på at blive virkelighed. Men det viste sig at handle om noget helt andet, siger Jørgen Bergenskov. Og det betyder så, at deres færden på stedet ikke havde noget med den sikkerhedsoperation, som vi kalder det, at gøre, men havde noget med anden kriminalitet at gøre. Der kan vi sige, at det, der foregår på Fyn, har relationer til den sag, har ikke relationer til det, vi kalder sikkerhedssagen. Ifølge DR's retskorrespondent Trine Maria Ilsø fortæller politiet normalt ikke offentligheden om trusselsager mod enkeltpersoner. Men når man har trykket på den store røde knap i går, og jo på den måde involveret alle danskere, så har det nok været svært for politiet at lade være med at gå ud og sige noget, fordi der var jo også begyndt at komme et ret stort pres på, at danskerne gerne ville vide, hvad det var, der foregik. Næsten 400 har mistet livet i Indonesien i forbindelse med en tsunami, der ramte øen Sulawesi efter et jordskælv i går. De indonesiske myndigheder siger, at de kom til at afmelde et varsel om tsunami for tidligt, tilsyneladende fordi måleapparaturet svigtede. Antallet af omkomne ventes at stige, fordi der var mange savnede. Flere hundrede befandt sig på stranden for at deltage i en festival i byen Palu, der blev hårdt ramt af flodbølgen, som nogle steder var op til 6 meter høj, skriver nyhedsbureauet Reuters.
Vejret i nat for den nordvestlige del af landet skydevejr med lidt regn, mens resten af landet får tørt og stedvis klart vejr. Mellem 9 og 13 grader og let til frisk sydvestlig vind ved kysterne op til hård vind. I morgen mest skyet og mellem 13 og 15 grader. Radioavisen var med Rikke Bundesen. Hvor det trutter derudad. Velkommen tilbage til Hammer og Silius time 2. Program nummer 4. En dør er gået op, og ind er kommet som lovet. Violinisten Niklas Valentin. Velkommen til, Niklas. Jo, tusind tak. Ja, og vil du sige, hvad vi har talt om? Fordi Niklas har jo af god grund ikke hørt det. Ja, nej, jeg vil gerne begynde med at sige, at døren er netop gået op, og Niklas er netop kommet ind, og jeg er allerede kørt ud på et sidespor, fordi I sidder her og taler om jeres armbåndsur. Ja, jeg har umiddelbart fundet en horologisk interesseret åndsfælde herovre. Vi har kigget på hinandens armbåndsur, og de er godkendt begge to. Ja. Absolut. Nu kan vi gå videre i dagens tekst. Nu kan vi gå videre i dagens tekst. Nej, vi har jo et program i dag, der handler om danskhed i musikken. Kan man høre, at de danske komponister er danske i deres musik? Er det hønnen eller ægget? Er det fordi, de har skabt, at lyden af dansk musik er Carl Nielsen, eller er Rude Langgaard, eller hvem vi nu kan blive enige om, har en særlig dansk tone? Eller er det bare måske en lidt provinciel, klodset udgave af noget, der findes bedre udgiver af ude omkring i verden? Og det er måske den sandhed, vi skal have på bordet. Og jeg vil sige, du er jo et klassisk menneske, ikke? Du er jo et guldaldermenneske. Ja, se lige på ham. Lad os lige beskrive det. Altså jeg vil sige, over for os, der sidder jo en mand, som har et jakkesæt på, der vil få Dario Campeotto til at ligne hjemløs. Ja, og altså, det med matchende slips. Med matchende slips og klud og det der ur. Altså, ja. Tusind tak. Nu sidder jeg og rødmer helt. Nej, men det skal du endelig ikke gøre. Der er slips på, der er et armbåndsur. Det virker som om, at du har ikke en politisk konservativ, men en åndsmæssig konservativ tilgang til livet. Er det helt forkert? Altså, jeg går op i de klassiske goder. Ja, der kan du se. Det er godt. Men du har også, indspillet en CD udelukkende med Carl Nielsens musik. Du er jo violinist, håber jeg, vi fik sagt. Mm-hmm. Og du er en klassisk violinist. En klassisk violinist. Ja. Du kan godt lide de store violinkoncerter, ikke sandt? Jo. Ledende spørgsmål. Ja. Absolut. Jo, det synes jeg. Men jeg har altid holdt meget af at beskæftige mig med dansk musik. Og navnligt dansk musik, som sjældent bliver spillet. Og jeg vil sige, igennem min udøvende karriere inden for de sidste par år, der har jeg haft en stor fornøjelse i at kunne beskæftige mig med kendte værker af kendte komponister, som for eksempel Carl Nielsen og hans violinkoncert, til nogle lidt af de lidt mere eksotiske ting, som hans soloværker. Jeg har også haft fornøjelsen af at eksperimentere og arbejde stærkt med moderne musik, som for nylig har jeg lige indspillet et nyt soloværk af Poul Ruders, som jeg har brugt for nylig faktisk ved en soloturné i Østrig, og det har været fantastisk at have fuldstændig næsten musik, som er så nyt, at blækket det lige skal nå at tørre. Med til et land som Østrig, som altid har været så upfront med musik. Jeg synes, altså, det er faktisk rigtig sjovt at være inviteret tilbage, Frederik, fordi jeg husker, at for 3 års tid siden, der var jeg inviteret herind sammen med min gode kollega Alexander McKinsey og Jakob Lacour, for netop at drøfte det her spørgsmål også. Og jeg vil sige, jeg giver dig meget ret. Altså, der er ingen tvivl om, hvis man på forhånd er bekendt med, at man skal til at høre noget musik fra et pågældende land, som repræsenterer en pågældende kultur, så tror jeg, man bliver meget døv på ørerne allerede på forhånd. Det, jeg synes, der er fantastisk ved dansk musik, og hvor jeg synes, det er fascinerende at arbejde med det er, at på trods af, hvor lille et land Danmark er, så har musik altid spillet en kæmpe stor rolle. Og komponisterne, som vi har haft i vores land, har været enormt fremme i skoene. Altså,
jeg har tidligere tilladt mig at sige, for mig i hvert fald personligt, er Carl Nielsen ligesom vores, skal man sige, den danske Beethoven, altså som har over en årrække simpelthen kommet så vidt og bredt i forskellige genrer og udviklet det danske tonesprog. Det du siger nu, det rejser 10.000 spørgsmål, synes jeg. Og ja, det drejer sig om. Og dem skal vi have mulighed for at stille dig. Men jeg synes først lige, vi skal høre dig spille. Men må jeg ikke lige stille et spørgsmål? Jo. Det bliver et ja- og nej-spørgsmål. Tak. Så kan du uddybe bagefter. Ja. Synes du, der er en dansk lyd? Ja. Godt, så lad os høre... Okay, men nu skal vi bare lige høre Niklas spille, og jeg vil faktisk... så kan vi jo snakke om det her det er en dansk lyd. Nu har vi lige snakket om Carl Nielsen, men lad os lige høre dig spille Jakob Gades Tango Jalousi.
Tango Jalousi af Jakob Gade med dig, Niklas Valentin, på violin, sammen med Alexander Mackenzie på klaver. Og det er det mest spillede stykke danske musik i verden. Ja. Og det har betalt for Jakob Gadefondens husning af alle danske musikstuderende siden Ruder Kongens tid, ikke? Jo. I kodapenge, så at sige. Det er også til at en argentinsk tango, ja. Bare lige sige. Ja, men det er det. Altså, kan vi lige... Okay, så lad os lige alle tre her kan vi blive enige om, at det her, det er ikke særligt dansk? Kunne man høre, at Jakob Gades Tango Jalousi er en dansk komponist? Der vil jeg sige nej. Nej, det er jo altså også måske eftermiddagens bedste spørgsmål, fordi det er jo en tango. En tango har overhovedet ikke noget med Danmark at gøre, sådan set, ikke? Og så alligevel, når vi nu er i hele spørgsmålet om, hvis man på forhånd ved, at noget er dansk, ikke også, at det skal repræsentere en eller anden kultur, og man så bliver farvet på forhånd. Det kan godt være, at jeg sidder og er lige præcis overfarvet i øjeblikket. Havde det her været Piazzolla, så havde vi med det samme sagt, det har ikke noget med Danmark at gøre. Nej. Dog er der alligevel et eller andet her i, jeg vil sige, den sødme, som der er i sidetemaet, der kommer til sidst, som ligesom runder af, og så faktisk måske den manglende ekstra hårdhed, som der er i den direkte... argentinske grundtango. Lige præcis. Gør, at jeg føler lidt, her er en dansk, hyggelig fællesskabsstemning. Altså faktisk den her tango, vi begyndte for en time siden med at høre Elverhøj og snakke om den tyske inspiration, som på en eller anden måde bliver dansk. Altså tangoen netop i første halvdel af det 20. århundrede bliver jo også sådan nordisk eller dansk. Altså Kai Normann Andersen skriver også massevis af tangoer. Man får ikke? sådan lidt... man bliver lidt henført til en film fra 40'erne og 50'erne, ikke? En musicalfilm af Kai Normann Andersen. Det kan jeg faktisk godt høre, når du siger det, at det mangler den der Piazzollaske bid og kant, ikke? Jamen, altså absolut. Jeg vil næsten sige, hvis vi på et tidspunkt her skal høre et eller andet, som, altså hvor det danske hjerte, det bløder ud over det sædvanlige, så er det jo måske næsten Mogens Schrader og I de lyse nætter, nu lige her på sensommerens afslutning, hvis der kommer 3-4 minutter til det. Vi sætter Søren på... Fik du fat i den, Søren? Yep. Det er godt. Det er godt. Tak, Søren. Ved du hvad, Niklas, når jeg hører det her, og når jeg sidder over for dig i dit flotte tøj og i dit velartikulerede sprog, du er på en eller anden måde for mig, altså udover at du er en formidabel god violinist, og det siger jeg ikke bare for at smire, for det er du virkelig, det ved alle, der har hørt dig spille, og det har vi jo lige alle sammen gjort. Jeg bekræfter her med Mathias' udsagn. Men du er også det projekt, du har gang i her med Alexander Mackenzie. Ja. Det er jo sådan, hvad skal man sige, det er sådan Fritz Kreisler-inspirationen. Det er de her små perler, det er meget virtuose. Du har jo den her lækre, virtuose, brillante, lejende spillestil og tone på din violinlyd, som ikke i mine ører er særlig dansk, når du spiller sådan noget. Derudover så har du Trio Vitruvi, som netop har indspillet for kort tid siden en plade med Schuberts 2 klavertrioer, og som spiller Brahms og Smetana og Ravel, og jeg ved ikke, altså... Men Shostakovich og alle de store. Men som måske... Ja, det ved jeg ikke, om I har... øverste hylde på tombolaen. I har ikke spillet meget dansk musik, mig bekendt. Nej, det er der faktisk en god årsag til, vil jeg dog sige, fordi at produktionen af danske klavertrioer er bestemt ikke lille, men den er heller ikke stor. Nej. Så... Men den kan godt fylde en CD. Ja, den kan fylde mange CD'er. Ja. Rigtig mange CD'er. Og jeg vil nærmere sige, hvis man går i dybden af dansk musik fra mere moderne tid, lad os nu sige, selvom måske er 50 år tilbage alligevel, ikke også? Så har vi haft fornøjelsen af at beskæftige os med en dansk komponist som Vagn Holmboe, for eksempel, og hans klavertrier. Men når nu vælger at indspille Schuberts klavertriver, så indskriver I jer i en international tradition. Altså, kan vide, hvor mange gange de her klavertriver er indspillet, er meget, meget, meget store, begavede klavertriver. Konkurrencen, I sætter jer selv i en virkelig hård kamp mellem de allerstørste, der har indspillet gennem de sidste 100 år. Hvis I havde valgt at indspille Heise og Lange Müllers klavertrio, Gades klavertrio, hvad ved jeg, så vil det internationale marked måske ikke være på den anden ende på samme måde, men til gengæld vil konkurrencen heller ikke være så stor. Altså, hvorfor er det, I falder for Schubert frem for Heise? Det er en meget lang historie med, hvordan det endelig lykkedes os at blive enige om, hvordan vi skulle gribe vores første plade an, og netop, hvad der skulle være på den.
Og jeg vil sige, at beslutningen om Schubert var en blanding af hengiven kærlighed og ungdomlig dumdristighed. Fortryder du? Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg glæder mig til om 10 år at skulle genindspille hele balladen. Jeg har fornøjelsen af at arbejde med Schuberts musik som noget af det allerførste, vi startede med. Det var i en af udgaverne. Den er jo trykt i masser af udgaver, men at der er 2 store udgaver, man beskæftiger sig med i dag, og den ene er Händle. Og så valgte vi her inden for det sidste års tid at begynde at beskæftige os med Bärenreiter-udgaven, som i hvert fald Opus 100 er væsentligt længere, fordi det er 2 forskellige forlag, skal lige sige. Lige præcis. Tak for, at du har godt lige tilføje det. Ja. 2 forskellige forlag. Som er redigeret på forskellige måder. Netop Bärenreiteren var den første udgave, som Schubert henvendte sig til. Og blev simpelthen konfronteret med, at det her stykke musik, det var simpelthen for langt. Så han blev nødt til at barbere x antal takter, faktisk små 100 takter, røg ud af sidste satsen. Og væsentlige detaljer i forhold til dynamik og udtryk og så videre i de resterende satser. Så da vi nu valgte at indspille Opus 100, så var det for ligesom at gå så langt tilbage og faktisk også prøve at se Schubert fra den mindst kendte side. Så der er måske alligevel også noget der. Men ved du hvad, Niklas, for det første, Opus 100, er det S-dur og klaver? Det er S-duren, ja. Godt. Så synes jeg lige, vi skal høre lidt om den, fordi nu fik jeg karakteriseret dig som en Kreisler-violinist og som en Schubert-kammermusiker. Men du har jo altså også det her danske spor, primært med Carl Nielsen, og du nævnte også selv Poul Ruders. Det vender vi tilbage til lige om lidt. Men skal vi ikke lige høre lidt af Trio Vitruvi? Jo, for jeg vil sige, der er jo altså også en anden grund til, at man vælger at indspille Schuberts klaver trioer, fordi at Heise står jo ikke helt mål med Schubert. Nej, det gør de måske. Det må man jo også erkende. Kan vi ikke blive enige om det her i studiet? Jo, det kan vi godt. Hvad siger du? Sig noget, Niklas. Sig nu noget, Pjerrot. Ja. Det er fordi, man kan ikke se, at du nikker lidt. Nej. Jeg sidder og gemmer mig om bag den du vil ikke sige det? Kæmpe store mikrofon. Man kan ikke sammenligne de 2 ting. Men hold nu op. Selvfølgelig kan man det. Nej, men det kan man ikke. Det er lidt ligesom, når vi nu var ved vores armbåndsure, eller hvis jeg skulle sammenligne med min anden store passion med biler. Ikke? Altså, man kan ikke sammenligne en Hispano Suiza fra 1926 med en Ferrari 275 GTB 4Cam fra 67. Det kan ikke lade sig gøre. Nej, men man kan godt sammenligne en Ellert med en Ferrari, ikke? Jeg tror, vi skal høre noget musik. Kan man ikke gøre det? Nej, jeg vil blive ved den her. Sig det så. Altså, han vil ikke. Det er rent karrieremæssigt. Du er udspekuleret. Det er bare, fordi du engang skal stå og spille det på en scene. Ja, lige okay. Og så vil du ikke have sagt, at den ene er bedre end den anden. Jeg tør godt sige det, men det er ikke, fordi jeg synes, Heise er dårligt. Det er bare, fordi det her det er simpelthen så guddommeligt godt. Lad os lige høre lidt.
Klavertrio nummer 2, tredje sats af Franz Schubert, Trio Vitruvi, inklusiv Niklas Valentin på violin. Vi får skrabet nogle kodapenge sammen. Ja, det gør vi virkelig. Vi er ikke færdige endnu. Nej, vi skal lige videre til noget andet. Vi skal lige... Nu kommer vi til at snakke om Peter Heise, og det var jo ikke for at sige noget ondt om Peter Heise. Det håber jeg, vi fik slået fast. Og du havde jo også et godt billede af det der med bilerne. Men hvad er det nu for en bil, du kører i? Jeg tror vi skal starte nej, man kan jo ikke sammenligne en... Som de fleste lyttere nok husker, så havde jeg 2 drømme, og det ene var at spille i Carnegie Hall, og det andet var en rød Ferrari. Ja. Og da jeg spillede første gang i Carnegie Hall for 3 år siden, netop med Carl Nielsens samlede værker for violiner og akkompagnement, så havde jeg jo altså lov til at treate mig selv til noget bagefter. Så jeg har en 1978 300 GTB tørsumsmøring. Fej. Og det er altså ikke en Ellert, mine damer og herrer. Nej, det var bare lige det, vi kommer. Ja. Men lad os komme videre til Ellert, til Heise. Ja, lad os gå videre. Elegant overgang, ja. Lad os høre Ellert-musik. Jeg elsker det her. Jeg synes, Heise er... altså, Heises sange og romancer, som du også siger, Niklas, er sådan set ret tæt forbundet med Schubert. Han er bare 50 år senere. Prøv lige at høre denne sang med tekst af Emil Aarestrup fra Erotiske digte. Så grønt og køligt, vi natter galen hørte, det var som hele verden med blomster. Skov i ensomhed sang Morten Ernst Lassen, og det var Ulrik Stærk, der akkompagnerede ham. Det er altså Emil Aarestrup og Peter Heises romance, som man kalder en lied på dansk, altså en kunstsang, fra erotiske digte. Jeg synes, det her, det er altså en
guldklump i dansk musik, Peter Heises romanceproduktion. Og jeg synes, nu kom vi fra Schubert, vi kunne også være kommet fra Schumann. Det er meget nært beslægtet, bortset fra, at sproget er på dansk. Jeg synes, det er tæskegodt, det her. Jamen, altså, der er ingen tvivl om, det er exceptionelt. Og det er en stor, stor fornøjelse. Men det er lige, som vi nu sad her og drøftede, der hvor det bliver svært at sammenligne det har faktisk meget at gøre med den tid og den udvikling, som er sket mellem Schuberts egne kæmpe store produktion, og så Heise, og hvad der ligesom er sket herhjemme i mellemtiden. Ikke? Havde det her været Schubert, så havde vi haft højst sandsynligt et langt mere rislende og aktivt akkompagnement, og følelserne havde måske også været en lille bitte smule mere flyvske, altså simpelthen Schuberts volatile. Egen karakter som menneske også afspejler sig så kraftigt i hans produktion netop af Lied. Og her der har vi jo simpelthen bare den samme mængde følelser, men den er jo præsenteret på en helt anden underspillet, kontrolleret måde, som, altså hvis man nu... Er det særligt dansk? Jeg synes, at hvis man netop hører denne her type musik, så får jeg med det samme billeder af dansk guldalderkunst, altså danske scenarier malet. Hvor at hvis jeg hører Schubert, så får jeg med det samme en eller anden jagtscene frem fra de østrigske alper, eller jeg får en eller anden børnedansscene i en eller anden landsby frem, ikke? Også hvor alle er i glade og i lederhosen og så videre, hvis det nu skulle være det, ikke? Yes. Men den her sådan lidt, skal vi sige, afmålte, følelsesmæssige udtryk, du taler om her, du siger, hvis det havde været Schubert, havde det været mere flyvsk og volatilt i sit akkompagnement og i sin harmoni, og sikkert også. Og her har vi sådan lidt mere, lad os nu lige slappe lidt af. Altså i hvert fald er det du mener? Pågældende stykke. Altså det er jo ikke for at sige, at Heise ikke har lavet romancer, hvor der ikke er aktivitet. Nej, det forstår jeg, men jeg betragter det heller ikke som om, at du siger noget negativt om det. Altså, det er også bare for lytterne lige er med her. Ikke? Også men som det har vist sig at være symptomatisk for, når Mathias skal præsentere noget musik, han synes er særligt dansk, så er der altid noget, der er sunget på dansk. Og så kan vi jo alle sammen blive enige om, at det i hvert fald er dansk, fordi det er det danske sprog. Ja, og det synes jeg lidt er at komme omkring nogle hjørner på en lidt ufin måde, vil jeg sige. Fordi vi leder jo efter den, hvad skal vi sige, det lille pythagoræiske komma, hvor vi kan sige, det er danskheden her, i den her lille pause. Ikke? Og du har spillet en hel CD ind med Carl Nielsen, som er den danske nationalkomponist i hvert fald. Det kan vi godt blive enige om, men i hvert fald i den brede offentlighed er betragtet som. Har han en særlig dansk tone? Nu har du arbejdet med det. Jeg ved ikke, om du har redigeret, hvilke værker, der skulle på CD'en også, men i hvert fald beskæftiget dig enormt meget med indspilning af violinmusik af Carl Nielsen. Ja. Hvad står du tilbage med? Hvilke dansk fingeraftryk står du tilbage med, efter du har spillet 60 minutters Carl Nielsen ind? Det er et super godt spørgsmål. Jeg vil lige tage et par minutter til lige at bore mig ind til kernen. Ja, tak. Fordi de værker, Nielsen har, er de store, lad os nu sige det på den måde, de store værker for violin solo og violin akkompagnement, og vi tager også violinkoncerten med i det her billede, er meget repræsentativ i mine øjne, og fra min side af, Nielsen i sig selv, og hvad Nielsen ville med musik som en størrelse, og som en brugsgenstand, og som kunstart. Og måske, som han ville have villet, uanset om han var fra Tyskland, eller Italien, eller Danmark. Lige præcis. Navnligt, altså soloværkerne er så ekstreme i sit tonesprog. Altså det er, hvor at det er det, som får mig til at sige, Nielsen er i hvert fald derhen som en Beethoven. Altså en karakter, en kunstner, som altid var på vej et eller andet sted hen og vil forny noget. Der, hvor det danske kommer ind, det er hver eneste gang, han vender tilbage til folklore. Og det sker oftere, end man tror. Nogle gange tydeligere, nogle gange ikke så tydeligt. For eksempel violinkoncerten i hele præludiet. Efter vi har haft som vi har hørt, fordi jeg synes, det er så dansk. Jamen, altså tema, hvor orkestret kommer ind på temaet. Det Lige præcis. For at tage et af de ekstreme tilfælde, Opus 48, tema og
variationer. Der er temaet, det er en dansk koral. Mm-hmm. Der kunne lige så godt have været tekst til, eller Ole sad på en knold. Ligesom i Blæserkvintetten sidste sats. Mm. Nå ja, det er det her, han kommer tilbage til hele tiden. Altså, og nu voksede jeg op, min spæde dage med violinen, det var folkemusik. Så jeg har også beskæftiget mig med Rasmus Storm, som er jo hele vejen tilbage til slut 1700-tallet, så vidt jeg husker. Og folklore er jo en helt sin egen lille kunstform. Og der synes jeg at kunne drage mange paralleller mellem den folklore, som Nielsen går ind i, og faktisk i sig selv også sådan så småt udviklede en lille bit smule med alle de mange sange, som han skrev. Jeg synes at kunne drage nogle røde tråde til nogle af de tidlige små folkemelodier, som jeg spillede som barn. Hvad det er, det tror jeg er meget personligt for mig, hvis jeg begynder at sætte ord på, som at det er hyggeligt, og det er en glad stemning, og det er romantisk og lyst. Selve sådan en polka eller en hops eller en galop, det optræder jo ikke sådan i hans kunstmusik. Men vi har alligevel sådan en fornemmelse af, vi snakker lidt om det, der er sådan noget klodset i det. Der er sådan lidt træskodans i det en gang imellem, som sikkert er efterstræbt, fordi han kommer fra den der folkemusiktradition. Jamen det gør han, og man mærker det så tydeligt, og lige så stærkt i koranerne, så er der dog en hvad skal man sige, den her ærketypiske romantik, hvor man er harmonikkerne får ens følelser til langsomt at koge, og så bliver de altid melankolske til sidst. Der er aldrig to glade superhelte harmoniske vendinger i en Nielsen-koral. Der er altid en, som går positivt op, og i hvert fald den næste har en eller anden form for melankolsk twist, hvor man ligesom føler der har vi måske en sådan Nå jo, men altså, vi har jo talt meget, altså min påstand var, nu skal vi nok komme til at høre noget musik, men min påstand var jo, at han afspejler ligesom i sin stemning og den danske folkesjæl. Den her sådan lidt halvkoleriske, der er hyggelige stunder, men der er oprevet stunder, og så fiser det altid lidt ud i sandet til sidst. Ikke? Men jeg hørte det, nu skal jeg sige det mest irriterende, man kan sige, det jeg hørte dig sige, det er, at vores nationalkomponist har sine han har sine danske stunder i folkloren, men ellers så er han en kunstnersjæl, som kunne have været innovativ fra hvilket som helst land, og det er der ikke noget umiddelbart dansk fingeraftryk ved. Ved hvad? Nu, du talte lige om temavariationer, præludium og temavariationer. Skal vi ikke lige prøve at høre det tema? Jo. Og det er Niklas Valentin, der spiller violin. Det er det tema fra tema med variationer for soloviolin, som du talte om, og som netop har det her lys, mørke, dur-mol, glæde, melankoli på skift hele tiden. Ja, altså det synes jeg er meget, meget tydeligt her. Det synes jeg er meget tydeligt i Nielsens musik generelt, når han repræsenterer et eller andet, som i hvert fald jeg synes er meget dansk, så kommer det fra folkloren, som er denne her, i hvert fald, lad os nu antage her i den sene guldalder og starten af det nye århundrede, det 19. århundrede her, 20. århundrede, undskyld. Så er det her,
vi arbejder med. Men Carl Nielsen, ikke? Han er født i 1865, og jeg tror noget af det, der gør ham til en særlig komponist. Vi kender jo hans barndom, og han er vokset op derude i Nørre Lyndelse på Fyn. I sådan en tid, hvor Danmark har været i krig og vokset op i et arbejderhjem. Og altså, jeg tror, at Carl Nielsen er jo teenager, inden han overhovedet støder på navnet Mozart eller Bach eller Beethoven. Han har overhovedet ikke hørt det. Hele sin barndom, indtil hvor gammel er han, 13-14 år, da han kommer til Odense, har han udelukkende kendt musik som dansk folkemusik. Og det, jeg tænker alligevel, hvordan det præger os, de der barndomsår. Han har ikke anet, hvad en sonateform eller en kadence har været, inden han blev halvvoksen. Det må han jo alligevel have haft. Ja, det er klart, det han skulle med sig, ikke? Jo, men altså, jeg kan også godt, altså jeg kan udmærket godt høre, hvad I mener. Jeg ved ikke, hvad konklusionen på det her er. Andet end, at jeg tror lidt, det er noget, vi alle sammen bilder os ind, når vi siger det. Jeg kan godt høre det der med folklore, men den her dur, mol, melankoli er jo også særlig for eksempel den svenske folkemusik, at det hele tiden er treklang i skiftevis dur og mol, og så videre, så videre. Så har vi nordisk lyd, så. Ja. Det tror jeg, vi kan blive enige om. Ja. Men spørgsmålet er, om der, altså, nu har Danmark jo også ændret form og struktur, jeg ved ikke, hvor mange gange. Altså, så lang tid har Danmark jo ikke haft sin nuværende form, som den har, eller den form, som den har nu. Altså, det har været en del af Norge. Norge har været en del af Danmark. Vi har haft Skålehand eller Blekinge med, og det har skiftet. Så den nordiske lyd, kan jeg blive enige om, den findes. Ja. Det er enig med dig i, og så er der jo afarter, ikke? Og der er jo noget særligt norsk, for eksempel, ikke? Ja, der er de åbne kvinter og griglyden, og den er særlig norsk. Det tror jeg også. Særligt dansk. Nej, der er særligt dansk temperament måske i musikken. Ja, det er jo også, det er måske en meget fin måde at gå videre og så prøve at beskrive karakteren, fordi nu har vi også kun beskæftiget os med en særlig tidsperiode på måske en 20-30 år, eller måske, lad os nu sige, 50 år, ikke? Ja. Hvor at hvis vi nu går videre til Vagn Holmboe, eller Per Nørgaard, for eksempel, ikke? Også der ved Nielsen-konkurrencen, der var det Ib Nørholm, der havde lavet et værk også, som altså, hvis at vi spillede det nu her, og jeg ikke vidste det på forhånd, så tror jeg, at vi alle tre havde skudt i øst og vest om, hvem der måske havde lavet det her, ikke? Men Niklas, du siger så, at du spiller også Poul Ruder, så du har været på, altså, du bor halvdelen af din tid i London, du turnerer verden rundt, og nu har du været rundt og spille Poul Ruder, så du har Carl Nielsen med. Har du nogen fornemmelse af, hvordan bliver det oplevet, når du spiller for et ikke-dansk publikum, når du spiller dansk musik? Er det eksotisk, eller er det særligt dansk, eller er det bare musik? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg synes faktisk, vi skal starte med at give næsten en lille applaus til det, for det er... Ja, tak. Altså... Jamen altså... Først og fremmest, så er det bare musik i øjeblikket. Så tror jeg, at jeg som dansk, både som privatperson, som kunstner og så videre, ligger ekstra meget danskhed i dansk musik. Hvor at når jeg har hørt nogle af mine udlandske kollegaer spille, nok det som måske bliver spillet mest, altså Nielsens violinkoncert, så er det nogle helt andre karakteristika, der bliver trukket frem, om man er fra Rusland eller man er fra Tyskland. Så har man sin identitet med fra den musik, man kender mest derhjemmefra, som man så ligger videre i den udlandske musik. Min hustru, hun er russisk. Når jeg har spillet russisk musik for hende, så gør hun mig opmærksom på, at sådan og sådan vil vi. Ikke nødvendigvis, om det er godt eller dårligt eller forkert eller rigtigt, men sådan vil vi bare ikke gøre det i Rusland. Der har jo mange år været sådan en selvforståelse herhjemme om, at de eneste, der kan finde ud af at spille Carl Nielsen på den rigtige måde, det er danskerne. Lige apropos med Nielsen der, det er netop noget helt andet. Det er et helt andet aspekt. Det er humoren, som er i hans musik. Den er svær at få frem også for udlændinge, måske. Ja, jeg ved altså ikke, om vi kommer til bunds i den her sag. Vi fik kommet et lille spadestik dybere. Jamen, der er dansk musik. Jeg tror, konklusionen er, at vi kan ikke fange den sjældne art, der hedder den danske tone. Men er det ikke hele konceptet? Jo, det er også konceptet. Jo, det er konceptet. Vi kommer ikke til at finde ud af noget. Vi kommer til at få en lille indføring i det. Niklas Valentin, det har været en stor fornøjelse at have dig her i studiet og høre din betragtning omkring den danske musik. Og, vi glæder os til at følge dig ude i musikverdenen. Meget. Men Niklas, vi skal slutte af med at høre dig spille lidt mere. Og vi bliver i det samme, Carl Nielsen. Præludium fra Præludium og Presto, opus 52. Ja.
Det er det sidste, du får lov til at sige i dag. Hvad er det, vi skal høre nu? Vi skal høre, i min egen betragtning, det mest ekstreme og innovative, Carl Nielsen har skrevet for soloviolin. Med disse ord, så sender vi dig hjem, så du kan øve dig. Her er det præludiet fra Præludium og Presto med Niklas Valentin.
Ja, han spiller godt. Niklas Han spiller godt, Valentin. det kan vi godt sige, nu er han gået. Han er også sød. Ja. Ja. Det var præludiet af Carl Nielsen fra Præludium og Præsto med Niklas Valentin. Frederik, vi har næsten allerede konkluderet, at vi ikke har fundet ud af en skid. Ja. Men vi har gjort, hvad vi kunne. Det har vi, virkelig. Og vi kommer til at gøre lidt mere, fordi vi har et hængeparti, og man skal altid sørge for at binde sløjfe. Og den sløjfe hedder Ocean Overture. Ja, det gør den. Ikke? Jo. Og det mener du er dansk. Det mener jeg. Altså udover det hele objektivt set er dansk. Ja, det er nemlig skrevet af Niels V. Gade. Og jeg mener, at jeg vender tilbage, jeg gentager jo bare mig selv igen, ikke? Men jeg mener, at der er en særlig dansk, eller lad os så sige nordisk. Ja, lad os sige nordisk. Lad os sige nordisk lyd, og så er vi en provins i den nordiske lyd. Ja, læg lige mærke til den forrevne lyd, det tågede, mørke, de stilfærdige paukevirvler, mol-universet. Og så det, at Niels V. Gade bygger et hovedtema, som er hentet fra den danske folkevisetradition, som må være dansk. Hovedtemaet, den opadgående åbne kvint og de første meloditoner, er hentet fra folkesangen om Ramon, der var så en bedre mand. Kender du den? Nej, men jeg glæder mig til at høre den. Ja. Her er det lidt af Ocean Overturen. Skal vi ikke bare høre den frem til Radioavisen? Det og så synes siger vi tak for nu, Frederik. Vi er tilbage om en uge. Næste uge, ikke? Vi finder på noget at snakke om, gør vi ikke? Jo. Det er godt. Tak for nu.
Musik lever lige nu, i sekundet, og i det sekund, der er derefter, er der allerede historie. En håndfuld skarpe profiler fra dansk klassisk musikliv spiller den musik, der betyder noget for dem. Hvis man kan tale om musikalsk uppercut, så fik jeg det, da jeg hørte den her musik. Det var simpelthen et totalt slag i mit musikalske underliv. Den musik, vi spiller, det er typisk skrevet af nogle ret skøre kunstnertyper, bipolære, skizofrene, syfilis befængte komponister. Min yndlingsmusik, søndag kl. 15.